Jeg valgte at gå for musik, fordi jeg synes, det var en god oplevelse for mig, og at det ville forbedre mine musiske talenter. Det er meget stærkt. Vi arbejder meget godt sammen, og vi har det rigtig godt, og vi har en meget god kommunikation med hinanden. Nis, som et eksempel, han er meget en humoristisk person, og man føler, at man ligesom snakker med en god ven i stedet for en lærer. Jeg synes, de er gode til at få os i gang med at øve, fordi det er altid rart, at der er en lærer, ligesom at sætte ind i gang, ligesom i folkeskolen. Vi møder om morgenen, og så sætter vi os ind og lige får sat i gang med, hvad vi skal på hen ad dagen. Og hvis vi så skal ud til en koncert, som eksempel på et tidspunkt, så er det ret tit, at vi sætter os ned og skal øve en masse sange igennem. Jeg har faktisk lært mere på guitar, end jeg har lært på trommer, fordi at de sange, vi spiller på trommer, er normalt ikke så udfordrende som andre ting, så jeg har egentlig lært meget på andre instrumenter, end det, jeg egentlig spiller på. Jeg har lært mange ting, både socialt og musisk. Jeg vil sige, på den sociale måde har jeg lært at være lidt mere fri og lidt mere åben sammen med en masse venner. Og på den musiske punkt, så har jeg lært en masse omkring teori og at være bedre i samspil.